Julen er en højtid også for tricktyve. Nu tilbyder en tryllekunstner sin ekspertise, så både kunder og ansatte kan blive gjort opmærksomme på, hvad de skal holde øje med, når lommetyven sætter ind. Vi har været med på juleshopping. Sonny Kagara er tryllekunstner, men deler tricktyvenes spidskompetencer, kreativitet, overraskelse og hurtige fingre. Det er egentlig bare, at man tør flytte folks fokus, og så at turde gøre det. Derfor stiller entertaineren sine evner til rådighed for dem, der kæmper med de langfingrede lommetyve. Det skriver SN.dk. Eksempelvis butikscentre og transportselskaber, men også organisationer og læreanstalter, så han kommer ud til de helt almindelige mennesker, der først og fremmest skal være opmærksomme, specielt her i juletiden. Du kan jo ikke mærke, når jeg hiver tingene op i lommen for dig, fordi jakken er så stor her. Og så går folk tæt sammen, folk er stresset, og har man børnene med, ikke? Og så ved man også, at folk har flere penge på lommen. Så derfor er det nærmest rent slaraffenland. Eksemplerne i dette indslag er konstrueret, men er hentet fra den virkelige verden, hvor tricktyvene særligt koncentrerer sig om smartphones, kreditkort og kontanter. For eksempel ved hæveautomaten. Dæk med hånd og krop, og så sørg for at lægge pung og kreditkort i inderlommen, hvis muligt. Det kunne ske på rulletrappen. Der står man bare og hænger. Nogle gange står folk med begge arme og holder fast i kalenderen der, eller bare med den ene der, og det giver altså frit slag til lommen. Eller på caféen, hvor en forvirret turist spørger om vej. Undskyld. Ved du, hvor Kloster Bio er henne? I og med, at man kommer ind og dækker med noget, så bliver det nye synsfelt, og derfor lægger folk ikke mærke til det. Sonny Kagara fik ideen til at holde de underholdende foredrag om, hvordan tyvene laver sine tricks, da han sidste år underviste de ansatte hos FN om sikkerhed, svindel og tricktyveri, og klædte sikkerhedschefen af til skindet. Så sagde han bagefterfølgende, det er jo sindssygt det her, du kan jo lige præcis vise, hvordan og hvorledes, og så tænkte jeg, jamen det er jo min hemmelighed, tænkte jeg. Men så fik han mig på rette spor, kan man så sige, og så er vi gået i gang med det her store projekt. Efterfølgende har Sonny Kagara sparet med både sikkerhedschefen og politiet, så han kan få budskabet rigtigt ud, og på den måde være med til at mindske antallet af tricktyverier. For det er bare sådan en øvting. Vi alle sammen har prøvet at miste et eller andet, og det skulle bare ærgerligt altså. En ting er, at man taber sådan ting, men en anden ting er, at det bliver stjålet. Altså man føler sig krænket, og ja, jeg vil gerne have, at folk er glade. Altså. Pas nu godt på jeres ting. Pas på kontanterne, og pas på kreditkortet. Ha' en god jul. Ja, vi prøver. Tryllekunstneren arbejder nu på at søge sponsorer og fonde, så han kan udbyde sit foredrag om tricktyveri ganske gratis.